alle sammen, her er Hat. Og så alle sammen, velkommen til. Så skal vi til at starte en lille episode af Minecraft. Lad os se her. Det her det er min base. Det er på en server, som jeg arbejder på. Her har vi min base. Den er ikke meget. Den står ikke meget. Der har vi en farvet beacon, og endnu en farvet beacon, og endnu en beacon, hvis den gad vise op deromkring. Nå, lad os komme ind og se om så omkring. Skal vi? Her, der har vi, lige når man kommer ind ad døren, så har vi en lille kyllingfarm her, som basalt set giver mig masser af kylling og fjer. Det er dejligt, det er rart, det er godt. Her har vi sådan en lille kofarm. Igen, det her det er så mad og noget læder. Det er altid dejligt at have noget læder. Så her har vi en fårefarm. Masser af får. Og det er også rart at have noget uld og noget kogt lam. Fantastisk. Det er godt. Herover har vi min lille villages-sektion, hvor jeg kan bytte med forskellige villages, som jeg efterhånden har fået rimelig godt byttet op efterhånden. Nå. Og hernede der har vi så deres mindre undergrundsby, som jeg skal have bygget ud på et tidspunkt. Men det kommer der til at være en episode om forhåbentlig senere. Herover der har vi så starten, der har vi min lille farvefarm. Og så har vi så en lille gang ovne her med nogle forskellige kister, som er kast af kister, som jeg kalder dem. Masse forskellige ting og sager, der bare ligger hernede i, og bare, ja, ikke rigtig har nogen plads nogen steder. Så har vi herinde, der har jeg min lille farm her, som giver mig netherwort, som jeg kan bruge til at lave potions med. Herover har vi så Freddy Snemanden Frede, som han bliver kaldt. Det går basalt set på, at man kan ramme et par stykker her, således, og så får du snebolde for i dagevis, i tons. Absolut tons. Hernede har vi et lille sorteringssystem, som egentlig løber rundt bagved, men det her det er så mit kisteområde, som jeg skal have arbejdet på at udvide. Enchanting og en lille holder til min rustning. Det er jo ikke godt, hvis jeg mister min egen rustning, jo. Det er jo ikke så godt. Og så skal vi videre nedunder. Hernede, der har vi mine små farme. En piston, sugarcane, sukkerrørsfarm. Tryk på knappen, bum, bliver de skubbet ud og skubbet ned i vandet. Og så er der en lille vogn, der kører rundt dernede og samler alting op. Herover har vi det med græskar. Hvis der kommer et græskar ind i den her, lige der, hvor du kan se, der er et redstone herinde bagved. Hvis der kommer græskar på den, så aktiverer den hele baduljen her, og så bliver de alle sammen skudt ud, og så er der en lille vogn, der kører rundt og samler det op igen. Her, der, hvorfor har jeg dem? Det er mit andet koncept af den farm. Samme farm som der, men den her den aktiverer sig selv. Her har vi samme koncept for for græskarne, men det her det er bare en vandmelon. Og her har vi så min lille farm til at få brød med. Og det er jo en lille sød base her til at starte på. Og så vil jeg vise resten af byen og nogle af de ting, jeg har haft bygget imens. Så jeg kommer tilbage lige om lidt. Og velkommen tilbage alle sammen. Nå, så kommer jeg tilbage igen. Jeg har taget togturen hele vejen fra min base, hele vejen herover. Der er ret langt. Nå, her har vi så et lille hus, der ligger i den her lille by, som jeg skal have bygget op. Igen, jeg håber det kan være noget materiale for ekstra episoder. Så ud her. Ej, det er nat. Nå, så ser man ikke så meget af det. Så må jeg lige overlåne deres seng derovre. Jeg ved, der ligger en seng derovre. Her har de så nogle får. Og nogle køer. Og nogle grise. Og nogle kyllinger. Her har de så også blomster i spandevis faktisk. Jeg låner lige sengen her. Jeg håber jeg kan have noget mod. Sådan. Okay, så har vi fået sovet lidt. Og er den edderkop stadigvæk sur for mig? Fordi hvis den er, så skal den gøre sig klar på, at den nok bliver slået ihjel. Nå, det her det er så en af dem, der spiller på serveren, der har lavet det her. De her 2 pixel arts her, som det hedder. Au! Lad være. Han har lavet en med Jack Skeleton, og så har han lavet et lille hjerte. Igen, vi har beacons. Det er noget, jeg som hovedsageligt set har skaffet til vores by. Byen er ikke så stor endnu, men jeg håber, vi kan komme med at der kan komme nogle gode forslag for nogle ting, der skal bygges her i byen. Eventuelt nogle butikker, eller et stort center, eller et eller andet. Det er altid godt at have nogle projekter at give sig til.
Herover der har vi så den ene af beboerne. Her har vi så vores offentlige bibliotek, som så skal bygges ud. Her har vi en portal til underverdenen, og så har vi en lille stisystem her, der fører over til ham, jeg var over hos og besøge hos før. Kilville, han bor deroppe. Det er en af dem, der er på serveren. Og så har vi en, der hedder Susan, der bor herovre af. Og hun har bygget en meget pæn vej hele vejen igennem skoven og sørget for ikke at ødelægge nogle træer eller noget som helst. Det ser meget pænt ud alt sammen. De går lidt mere for det æstetiske i stedet for det funktionelle. Det skal se pænt ud i stedet for bare at være noget, der bare virker. Ligesåvel som i min base, der kan I jo se, at der ikke er så mange fancy ting. Der er bare basalt set, hvad der skal være. Det her slot er under byggelse, kan jeg gætte mig frem til. Det er i gang med at blive bebygget. Og der er så rimelig mange ting, der mangler. Hov, der skal lidt. Hov. Læg der. Læg der ned, siger jeg. Godt. Og så er det tilbage igen, og så vil jeg vise jer, hvad jeg har bygget i underverdenen. Så jeg er tilbage lige om lidt. Jeg synes, jeg skulle vise det lille efterladte æsel, der er fanget i byens offentlige mine. Den er faldet herned. Hvordan ved vi ikke, men den er her. Og sig hej til Jeff alle sammen. Hej Jeff. Og velkommen. Sådan. Så er vi tilbage igen. Nu er vi så nede i underverdenen, og vores lille togstation ligger lige her. Er det et hul? Nej. Okay. Nu tager vi den her station her for at komme op til vores zombie grisemænd farm, sådan så at vi kan komme op og få noget fat i noget XP, som jeg skal bruge. Jeg skal bruge noget til at enchante med. Jeg er kun level 30, og jeg skal lidt højere op end level 30. Det var ikke så lang en togtur, og så er det videre op her. Velkommen til Donutten er død, som nogen kalder den. Der er en meget stor donut heroppe, og jeg vil lige komme tilbage, når jeg er oppe på toppen. Og velkommen tilbage. Her er vi så oppe i den første del. Første niveau, inden donutten er død. Og det her det er rent faktisk et opbevaringsområde, som kommer fra alle de her zombie-grisemænd, som rent faktisk smider deres ting. Her har vi nogle guldbarer, som bare ligger, fordi de taber guldbarer, guldsværd, guldklumper eller rådden kød. Og det er jo ikke så godt med det rådden kød, så det vil vi jo ikke have. Og vi vil heller ikke have guldsværne, fordi det kan vi heller ikke bruge til så meget. Så det bliver smidt ud i den her lille del her. Det bliver rent faktisk skudt ud af den her, og så bliver det smidt ud i det her lille søde. Hov, der samler en af dem op. Ud med dig. Sådan. Og nu fortsætter vi så opad mod toppen. Der er ikke så langt op igen. For dem der er interesseret, så kan jeg godt give en rundvisning af de mere avancerede bygninger jeg har lavet. Hvis det endelig skulle være, så kan jeg jo give en lille rundvisning på dem og give en lidt mere detaljeret tur igennem. Okay, hvad står der her? Hej, mit navn er Piggy. Velkommen til min farm. Tag en snebold og kast den på mig for at starte. Så kaster vi da en snebold på dig, Piggy. Okay, hvad sker der så? Så ser vi så, at der kommer de her zombie-mænd her, de kommer løbende, løber et stykke kaktus og slår sig lidt. Hvorefter de så vil falde ned her og faktisk dø til at de falder så langt som de kommer til at falde. Det er ikke så godt, men de falder hele vejen. Og så vil jeg så modtage XP, der står her. Så egentlig det her er et sted, hvor jeg vil stå rigtig meget tid og stå imens jeg laver alt muligt andet. Fordi altså får jeg en masse experience imens. Det er fantastisk. Så jeg vil kravle ned igen, og så vil jeg kravle tilbage til vores Guardian Farm, som ligger alt for langt den vej. Så jeg er tilbage lige om lidt. Jeg glemte at vise jer den sjove detalje med, når man skal ned igen. Ud over kanten, ned i rammen, præcis lige der. Bum. Woohoo! Trampolin. Det er fantastisk, hvad sådan nogle her slimblokke de kan gøre for dig. Det er fantastisk. Og så er vi tilbage alle sammen. Her har vi så den næste. Det er hele vejen langt den vej med Guardianen. Der er ned til Guardian Farmen, som vi skal ned til nu. Så jeg vil lige køre det ned, og så ses vi, når jeg er dernede. Okay? Jeg er der tilbage lige om lidt. Og vi er tilbage alle sammen. Så er vi nede ved vores Guardian Farm her. Det er en, jeg har haft bygget, og der falder så Guardians ned her og brænder i lavaen. De dropper nogle krystaller,
og af to slags. Den ene den kan bygges ind til en lysende blok, og den anden er to forskellige blokke, som bare bruges til at bygge med. Men vi får også fisk en masse i spandevis for til dage, altså det er simpelthen. Jeg behøver ikke min kyllingefarm eller de andre, jeg kan simpelthen bare få rå fisk den vej. Så har vi vores elevator her op til observationspointet, eller det observationssted, hvor der vi rent faktisk står, sådan så farmen er aktiv. Og det er så sådan her. Det er ret langt deroppe, ja, bevares, men man kan så også stå og kigge lige ned i det her. Det her var en gang har der ligget noget hernede, der hedder et tempel. Et undervandstempel. Det undervandstempel har jeg simpelthen fjernet selv, og så har jeg bygget det hele vejen rundt om. Men nu falder vi ned. Det tog ret lang tid at fylde det ud, og så bagefter fylde alt sammen ud med sten, så der rent faktisk skal være hernede. Her om bagved, der har vi så noget mere teknisk. En masse hopper her, som faktisk modtager. Har jeg nogle blokke på mig? Har nogle trapper. Men det der sker her, det er basalt set, at Guardiansene de falder herned. Nej, det var lige kort nok. Ja. De falder herned. Og så smider de falder ned igennem lavaen her, som du kan se her. Der var en, der på vej ned. Og så hopper de rundt hernede, mens de får skade, fordi de brænder op. Og så dør de. Og deres ting, de bliver så puttet ned i de her små huller her. Og så bliver det hele ledt ud rent faktisk. Man kan se, der er rimelig stort pres på. Det skal jeg rydde op i senere. Og så vil jeg så hoppe tilbage til byen igen. Eller til min base faktisk, for at være mere bestemt. Og så mødes vi oppe ved min jerntitan. Så er jeg tilbage lige om lidt. Og så er vi oppe ved min jerntitan. Den virker okay. Jeg skal have lavet lidt om på den, men det kan jeg jo altid gøre senere. Nå, jeg skal så lige have vist det her lille stykke her. Der falder en zombie ned, åbenbart 2 zombier, fordi det er noget nyt. Det er også lige meget. Men det er så alt, hvad jeg har for jer for i dag. Vi må hygges ved på et tidspunkt. Pas godt på jer selv, og så ses vi næste gang. Vi ses. Hej.